Okay. Are you ready? I am so ready. Yes. Hvad motiverer dig til sådan at spille håndbold på banen og også sådan uden for banen? Altså et godt sammenhold, virkelig sådan, altså det sociale. Det giver mig sindssygt meget, at man sådan står sammen som et hold og vil kæmpe sammen som et hold. Altså det giver bare den der ekstra power, når man har den ude for banen til at tage med ind på banen, at man bare vil kæmpe for hinanden, i stedet for at man løber rundt i sin egen lille klokke og kæmper for sig selv. Sådan følelsen af tryghed måske også. Ja, ja, helt sikkert. Altså det kommer jo med, at man har det godt på holdet, ikke? Så helt sikkert, altså et godt hold, hvor man føler sig tryg og tilpas. Altså det motiverer mig sindssygt meget både på banen og ude for banen. Ja. Men så også sådan, jeg bliver virkelig motiveret at tænke på de der kampe, hvor man måske er underdogs og så præsterer og vinder. Altså sådan, det er bare den der følelse, når man løber ind og jubler bagefter, hvor man bare sådan tænker, at det skete. Nå, det er bare så fedt. Ej, jamen, det er altså sådan, når man tænker på sidste sæson og sådan noget der, hvor vi bare vandt nogle kampe. Altså det var jo altså den der følelse bagefter, det var så fedt altså. Og det giver bare til, at man gider at arbejde videre, altså sådan, og man gider at tage ned i styrkelokalet, selvom det er en grå tirsdag, og det regner, og der er langt derned, eller sådan. Ja, det gør bare, at det, okay, så det kan sgu da være, at vi vinder næste kamp, hvis jeg gør det i dag. Eller, ja, men jeg synes, det er bare det fedeste, så det motiverer sygt meget, helt sikkert.